De er sgu meget skægge, de her Søsvendmanden og Rislund, ikke? Men altså, kommer der slet ikke nogen liderlige damer og optræder? Ja, det er sgu da lækre at se på nogle damer, ikke? Ja, hvad med hende her, Linda B. eller P. eller hvad fanden hun hedder? Hun er meget sådan sydhavnsagtig. Hvad fanden er Sydhavnen egentlig? Sydhavn, det er sådan et område, hvor alle de færdige bor. Nej, fy for helvede. Fy for helvede, det lyder kræftet med ulækker. Ja, det gider man. Det gider man sgu ikke sådan noget, hvad? Ja, de fattige er sgu blevet så sure, ikke? De fattige er så nære i og kedelige. De siger mig sgu ikke rigtig noget. Nej, heller ikke mig, men altså... Jeg har faktisk aldrig rigtig set en fattig. Altså, live om, hvis man kan sige det sådan. Nej. Jeg så sgu en forleden på tv, men så sappede jeg også hurtigt videre. Ja, det var godt. Nej, men altså, det er sgu da skidesødt af hende her, Linda, eller hvad fanden hun hedder. Og hun gider at underholde de fattige. Så kan det også være, hun kan få dem til at løsne lidt op, så de ikke går og mukker hele tiden. Ja, ikke, vi går da ikke rundt og mukker sådan. Nej, men vi er sgu da også rige, Fritz. Det er rigtigt. Du er sgu rigere end mand. Er jeg rigere end dig? Ja, det er du sgu. Nu er du sgu sød, Fritz. Jeg søder endda. Du søder endda. Nej, du er vidunderlig. Jeg holder sgu så meget. Jeg kan godt lide dig. Du ser vidunderlig ud i dag. Du er dejlig mand. Kys mig. Ved du hvad? Kys mig. Ja, det gør sig. Jeg elsker dig, Fritz. Jeg er skidefuld. Du er skidefuld. Det er dejligt. Skål, min ven. Skål, min søde ven. Livet er godt. Livet er godt. Jeg kan godt lide livet. Kommer der mere nu, eller hvad? Ja, det er dig. Nej, det var sgu. Det var fandme morsomt, altså. Det er sgu madskab med de her sådan comedy, ikke? Altså, jeg synes, at comedy er skideskægt, altså. Ja, ikke? Det er fandme vigtigt med humor. Humor er dejligt. Den kan jeg godt lide. Ja. Nej, for helvede, Poul. Hvad? Poul. Jeg skulle pisse i bukserne. Hvad har du, Fritz? Jo, jeg har sgu pisse i bukserne, du. Har du pisse i bukserne? Nej, for helvede, jeg har pisse. Jeg skulle komme til at pisse i bukserne. For helvede, Fritz, du er ikke siddet og pisse i uren. Det er alle de her sådan strengs, for helvede. Altså, for satan. Nej, for helvede, men Poul, jeg laver comedy. Det gør sig! Nej, så fik du mig! Nej, for helvede! Jeg skulle da madskæde! Jeg troede, du havde pisse, ikke? Ja! Du skal da op på den scene og lave comedy! Ja! Du er skideskæg! Madskæg! Jeg var helt bjergkåret! Nej, for helvede, altså! Madskæg, ikke? Nej, men nu skal jeg sige en ting. Ja. Jeg var til fest hos Assenfeldt her forleden, ikke? Ja. Og ved du hvad? Jeg kom sgu til at knalde Annie Fønsby. Nej, for helvede! Jo. Hun knalder godt, ikke? Hun knalder skide godt. Nu bliver jeg skide videre. Ja, ikke? Hun er sgu sådan en dejlig, hvad skal man sige, naturlig pige. Ikke? Hun er sgu sådan en narn i høvet-agtig. Ja, ja. Sådan en frisk, naturlig dansk pige. Men Pølle. Ja. Det er stand-up. Comedian, siger det skide. Jeg laver comedy. Er det stand-up? Det er comedy. Nej, for helvede. Nej, for helvede. Hvad fik du mig? Ja, ikke? Jeg røg i med begge benene, altså. Jeg tog noget til mig. Nej, altså, det er vidunderligt at lave comedy. Det skulle man lave noget mere, ikke? Du er sgu så sød, du er vidunderlig. Jeg elsker dig. Kan du det? Du er så dejlig. Du er vidunderlig. Du er en dejlig mand. Jeg elsker dig. Du er sød. Jeg elsker dig med hele mit hjerte. Elsker du mig? Ja. Du er dejlig. Du er så dejlig. Skål. Du er dejlig. Livet er godt, ikke? Livet er godt. Jeg synes, livet er skide godt. Livet er godt. Vi har det godt, alle sammen. Livet er godt. Søde Poul, nu orker jeg kraftedeme snart ikke mere comedy her, altså. Ja, jeg kan sgu heller ikke sidde indespærret i det her mørke rum meget længere. Nej, man bliver sgu også så mærkeligt liderlig og sidde helt bumstillet, ikke? Jeg er skidefuld. Jeg kan slet ikke mærke mine ben. Ja, hvad er det nu? Hvad er det for noget nu? Det kan være, det er en lille blodproppe. Nå, det er da skide lige meget. Nej, altså... Jeg kommer i tanke om, vi skulle da invitere til 60 års fødselsdag her i aften hos Niller. Nej, ærligt talt, Søde Fritz. 60 års fødselsdag, det lyder altså kedeligt. Nej. Det er Nillers søde trillinger, ikke? De fylder 20 alle sammen. Er de små piger blevet så store? Ja, de er skide søde. Der kommer masser af veninder. Nej, det lyder skide lækkert. Ja, ikke? Ja, det vil jeg gerne. Nej, for fanden. Nu kommer jeg i tanke om, at min au pair holder thai-aften alle hendes veninder. Det plejer jo at være skidefrægt. Nej, altså, jeg orker sgu ikke mere tag i den her uge. Fair nok. Fair nok, Søde.
fair nok. Men ved du hvad, vi kunne da flyve en lille tur til Seychellerne eller noget? Ja, men jeg skal være hjemme mandag formiddag kl. 10. Min hustru fylder 25. Nej, men vi tager bare flyve aftenflyveren, ikke? Og ned og får en dejlig frokost og en lille suttemand hver, og så hjem igen, ikke? Nej, ved du hvad? Nu har jeg det. Jeg giver sgu en vogn op til Skagen, du. Så kan vi komme op og få os en friskfanget rødspættefilet. Nej, det lyder sgu lækkert. Så kan vi sætte nogle dejlige bondedamme op i Vejle eller Kolding, eller hvad fanden der sådan hedder derovre, ikke? Det er sgu da lige meget. Ikke? Ved du hvad, søde Fritz? Nej, hvad du nu? Du er så sød. Nej, ikke igen. Du er sgu sødere end mig. Er jeg sødere end dig? Du er en vidunderlig mand, og jeg elsker dig dybt ind i dine knogler. Nej, du er så dejlig. Jeg er skidefuld. Ved du, hvad jeg har siddet og tænkt på hele aftenen? Nej. Du er så skidebrun i år. Er jeg ekstra brun i år? Ja, du er meget brun. Du er brun og sød på sådan en dejlig, liderlig måde. Er jeg egentlig brunere end Ulf i år? Nej, det er du ikke. Men du er brun. Men jeg er højere end Ulf. Nej, det er comedy. Sit down comedy. Det er vi er så dejlige fugle, ikke? Jeg er skidefugle, jeg aner ikke, hvor jeg er. Skulle vi ikke se at komme afsted, så? Jeg skal springe ind i den vogn om lidt, ikke? Vi napper dig en hyrevogn, ikke? Du er sød, ikke? Du skulle også jeg holder sgu så meget af dig. Nej, altså. Vi er dejlige. Snopperne! Snopperne Paul og Fritz, Rasmus Botoft og Martin Buch fra DR Satire. Det er satireprogrammet Rytteriet. Ja, det er søde kurs. Ja, hvad siger de? Nu går vi altså ud og tager den vogn, ikke? Vi orker ikke mere, det her synes comedy. Du er sød, men også, vi orker ikke mere. Du skal ikke sidde og fjerne dine lån. Jeg skal ud og pisse. I går nu. I helvede. Det skulle have gjort det i pausen, ikke? Men der er så mange dejlige damer. I er søde. Du er søde.